Jeg lige mødt Kala. Hun er en fransk bulldog. Hun er 7 måneder gammel, og hende skal vi træne en måneds tid. Sådan der. Og det skal vi jo, fordi at ofte så er det jo fordi, at der er nogle issues. Nogle afleverer også deres hund, fordi at det er, at de bare vil gøre det 800% rigtigt fra starten af. Og det er fint. Men her er der altså kommet nogle issues på banen i løbet af de her 7 måneder. Og hvad er det, Kala hun gør? Kala hun bider selv sagt i snørbånd. Hun bider i snor. Hun ødelægger ting derhjemme. Vi kan se her, hun har jo ikke den ro, der skal til. Hopper op. Det jeg gør, det er, at jeg egentlig bare ignorerer det. Hun hopper op, fordi hun gerne vil i kontakt og lege. Det er også derfor, hun bider i snørebåndene. Og sikkert også i kusten og alle mulige andre ting, der bevæger sig. Tilbage til jagten, hvis ikke du får gjort det ordentligt med struktur på. Lad nu være at give den der ruske dims og alt det her. Ikke? Fordi det giver bare noget skud og mudder ind i hovedet på hunden. Det her det handler om, at, det er, at vi skal have ro på. Jeg kan bare sige ro, ro, ro. Når du har fået det, så kan du få hvad som helst. Og ro er en belønning. Ro er det, vi belønner. Ro belønner vi i alle henseender. Når den skal have en godbid, når den skal gøre noget, når den skal have lov at komme ud og få gjort noget af det, som den synes nu er sjovt, så er det, når den har gjort det med ro på. Jeg vil egentlig godt illustrere det lidt, fordi hvis vi gør det rigtigt, det handler om at arbejde med vores sindstilstand. Og jeg ved godt, at det er, at man kan kopiere meget af det, jeg gør, og det her er jo også det, der er hele meningen med det her. Men man kan jo ikke kopiere den følelse, jeg har inde i min krop. Og det er jo egentlig bare, det kan man træne sig til, du ved, den her. Slap af, tag det roligt og det her. Det er en hel øvelse i sig selv for mennesker, ikke? Men det er altså ikke nok bare at belønne på det rigtige tidspunkt. Du kan se, hun hopper op, og det er jo det her, hun ødelægger jo ting og alt det her. Og det er jo skidesvært. Hun kan jo heller ikke rigtig være alene hjemme, derhjemme i huset, uden at være i et bur. Som hun jo godt kan lide at være i, fordi det bur er hun oftest i, og det er et rigtig godt sted, og et bur kan være rigtig, rigtig fedt, og det er det for hendes vedkommende. Men det er jo desværre været sådan, at man er nødt til at bruge det, fordi at ellers så ødelægger hun ting. Og det er jo noget, vi skal have væk. Og det kan vi gøre ved at gøre hende klogere. Og det vil sige, ro på, slap af, bruge hendes hjerne, bruge hendes næse, bruge det, hun nu engang er lavet til. Så begynder hunden også at falde i sig selv, og begynder at hvile i sig selv. Nu kan jeg prøve at kalde på hende, så skal jeg prøve at se det, jeg har fokus på nu, når jeg laver de her ting. Kala, det er, at jeg belønner hende, når roen er der. Kan se, jeg går egentlig bare med rundt, viser hende lige godbiden. Hun sætter sig ned, er rolig. Det er ikke, fordi hun sætter sig og kommer, at hun får godbiden. Nej, hun får godbiden, når hun har pustet ud, og kan I se, det havde hun jo ikke, fordi hun siger, ah, jeg hopper lige op efter den. Så det, jeg godt vil, det er, at når hun slapper af, sådan der, og tager den, ikke? Lige så stille og roligt. Sådan der. Så vil jeg også gerne vise en 2 godbidder. Sidde ned. Tag den ene ud til siden. Så siger hun, den kan du lige hoppe ud efter. Eller jeg kan hoppe op efter dig. Det her det er altså at gå for hurtigt frem, skal jeg lige hilse jer at sige. Men det er bare for at vise jer, at det er noget af det, som jeg skal til at arbejde med hende med, for at skabe roen. Og der skal I altså være helt stille. Det vil sige, I skal altså også være rolige. Der kiggede hun på mig, og de var herude, og de var der bare. Fint. Hvad er det, der gør, at det er, at den her den falder ned i flaben på hende? Det er roen. Ikke? Det er roen, vi gerne vil have. Sådan der. Sådan der, skat. Igen. Ro på. Slap af. Det nytter altså ikke noget, du hopper op efter den. Det nytter ikke noget. Og alt det der gode gammeldag, som prøv at høre, glem det. Det her med skubbe og ned og vende ryggen til og alt muligt andet. Det er ikke det, der hjælper. I så godt, at hun har hoppet op af mig flere gange. Og hvis hun gør det igen, så tager jeg bare armene ud til siden. Tager hovedet op, så jeg ikke kigger på hende. Og står helt stille. Det er 3 ting på én gang. Det er rent kinder, ikke? Ja, det er det. Men det er, der virker. Jeg ser. Så er der ro på lige pludselig, ikke? Og det er den her ro, vi skal arbejde med. Hvis jeg gerne vil gå rundt med hende, som jeg gjorde, så slår jeg mig på låret. Kom, pladskjern. Når vi har sådan en lille hund her, så går jeg med godbiden heroppe i min hånd. Jeg har faktisk 2, jeg har en i hver hånd, men jeg har dem inde ved maven. Sådan så, at hun får sådan der. Og igen, ro på, inden at hun får den. Ikke? Det er ikke bare for sådan der.
kom plaskæren. Så, og så pisker hun afsted, og så går jeg bare væk. Altså, så flytter mig egentlig bare fra hende. Sådan der. Så kommer hun helt automatisk tilbage, fordi hun siger, hey, det har kunne betale sig. Og der skal jeg altså hurtigt, uden at, hurtigt med ro på, fordi hun er en lille hund, så er jeg nødt til at komme derned jo. Altså, og så holder jeg den rent faktisk sådan lige lidt først, så hun gumler på den. Sådan der. Det kan altså betale sig at gå der ved siden af, ikke? Vi skal have hende til, at det kan bare altid betale sig at gå ved siden af os. Kan I se, der fandt hun lige en grandems fætter, et eller andet. Og det er jo alt det her, hun er vant til at gå og bide og ødelægge derhjemme. Og det skal vi jo have et alternativ til. I stedet for det, kan I se, jeg gør ikke noget ved det. Jeg siger ikke nej, og det er ikke fordi, at vi ikke har en træningsøvelse, der hedder nej, det har vi. Jeg har faktisk ikke prøvet den med hende, men jeg kan lige prøve den, så kan vi se, om den virker, den her nej. Men det er simpelthen et alternativ. Til at starte med, så siger jeg ikke en skid, så gør jeg bare noget, som det er, hun er blevet belønnet for før. Altså, sidde ved siden af mig, og så få en godbid, ikke? Så hun skal fravælge det andet af sig selv, og så tilvælge at gøre noget, som vi har arbejdet med. Og så kan vi putte flere og flere øvelser på. Og det er det, jeg gerne vil. Det skal bare være med ro på. Nu kan vi prøve at lave den her nej-øvelse, nu når hun ligger dernede og slapper af. Det vil sige, at jeg har en frygtelig masse godbidder her. Sådan en hel masse. Og dem kan hun jo næsten ikke stå for, hvad? Og så har jeg en, jeg gerne vil belønne med. Skal I se, hvordan det ser ud? Jeg hopper, danser og springer. Altså, som jeg plejer, siger hun. Det er jo noget, jeg har. Vi har først lige fået hende for ikke så længe siden, ikke? Og hun skal være her i en måned, ikke? Igen, ignorer. Der er hun lige ved at finde posen der, ikke? Sådan, der sidder hun der. Så tager jeg den ned til hendes næse. Der, lige så stille og roligt. Og min hånd står helt stille. Altså, den her skal stå helt stille. Og så forsøger hun jo selvfølgelig at gøre det. Og så siger jeg på et eller andet givet tidspunkt, når jeg har hånden derhen, siger jeg, nej. Og det betyder jo ikke, at det er, at hun stopper. Det betyder, at jeg vil gerne have det verbale nej på. Og så skulle hun gerne kunne trække noget op af hatten, som der har kunnet belønne sig før, end at tage den der. Så det er, at hun faktisk laver løsningen selv. Hun laver mange løsninger lige nu. Og det er det eneste, det ikke må blive i hele verden. Det er en leg, så derfor må jeg ikke flytte hånden. Så derfor står jeg egentlig bare helt stille med den. Og det kan være eddermamer irriterende i ens hånd, når der er ens hund, den sådan bider i den hele tiden. Ja, men der er kun én løsning i hele verden, og det er, at hun sætter sig ned og kigger op på mig. Eller sætter sig ned og er rolig. Bare det, hun er rolig der, sådan der, så giver han den som en surprise, kunne jeg sige det. Hvorfor var det, jeg fik den lige pludselig? Så det er bare en god nej. Altså, der er lang vej til hendes gode nej endnu, før hun overhovedet fanger den og har den. Men den skal trænes mange gange, og det skal vi nok få på plads. Det er der ikke noget problem med. I kan se, hun pisker bare rundt. Jeg er nødt til at gå rundt her nu her med kameraet her. Der. Hvis du kan se, hun hopper rundt. Hvis kameramanden lige flytter fødderne, så jeg kan få snoren med. Tak. Sådan der. Kan se, lige så snart så kommer hun ned, så kommer hun bare den her. Og så kan de fleste sige, ja, men hun er jo valp. Hun er jo 7 måneder gammel. Prøv at høre, hun er ikke valp. Hun er på vej ind i sit voksenliv. Og det der, det tager hun med ind i voksenlivet. Med mindre, at det er, at vi lærer hende noget andet. Alt det her. Skal du passe på fødderne igen? Ja. Sådan der. Du er nødt til at kigge på dine fødder. Tak. Fordi hun løber rundt om os begge to. Så hvis ikke vi lærer hende noget andet, og så kan du sige, hey, prøv lige at høre, hun har jo en fest, og det er jo sjovt. Ja, ja, det er det der. Men det der, det må hun da også gerne gøre for sig selv. Jeg skal jo ikke løbe med. Jeg skal jo ikke være en del af det. Men det er simpelthen også, fordi hun har fået for lidt hund. Hun har simpelthen fået for lidt hund. Forstået på den måde, at hun har været for lidt sammen med andre hunde på den rolige måde. Det er klart, for hun er ikke rolig. Så det skal hun jo også have lært. Lige så stille og roligt at gå tur med andre hunde, hvor der er ro på, hvor det ikke er piske rundt og være idiot, for det er ikke det, hun kommer til at være sammen med vores hunde. Altså det der. Lad os på fødderne. Sådan der. Så ro på, hvis det er, at vi... Sådan der, kan I se, hun kom hen af sig selv, nu sat sig ned foran mig, fordi det har hun fået for før. Sådan der. Ro på. Altså, hun skulle gerne trække løsningen op af hatten. Nu prøver jeg en gang til, bare for at se, om vi kan med den her. Nu skal lige se, de er der. Sådan der.
Kan I se det? Lige pludselig kom den. Jeg har ikke fået det verbale nej på, og det skal jeg selvfølgelig have. Nu tabte jeg en dernede, og det er jo... Nej. Betyder ikke, at hun har forstået det. Det tager mange gange. Fysisk tog hun den ikke. Hun kiggede op på den anden hånd, og det er også fint, fordi hun ved, at godbiden er deroppe. Sådan der. Lige så stille og roligt. Men der er altså meget knald på hende, og vi skal have sat noget struktur på hende. Vi skal have ro på, og det skal vi nok nå. Men I kan følge det herinde, fordi vi kommer til at have hende længe. Så vi kommer til at lave rigtig, rigtig mange videoer med hende. Og det glæder mig rigtig meget. Men I kan se, hun laver det her. Hun bider hvad som helst, og det skal hun bare ikke. Så jeg træner lidt med hende. Jeg får lige ro på hende. Og så ses vi nok derude. Kalla? Kom. Lad os. Ja, det er godt, skat.